I et moderne velfærdssamfund er der mange ting, vi tager for givet. Har du tænkt over, hvor din energi kommer fra? Der er faktisk hjerner bag. Fremsynede og engagerede mennesker, der arbejder målrettet på at sikre livets selvfølgeligheder og gør hverdagen ubesværet for os alle. Ole for eksempel. Han er el-ekspert. Det er ham, der sørger for, at du kan se mørket. Det har han gjort i mere end 25 år, og med hans viden sikrer vi, at det altid er miljørigtige og økonomisk korrekte løsninger. Her er Pernille. Hun er med sin specialviden med til at sørge for, at du har rent drikkevand både nu og i fremtiden. Og så endda på en grøn og bæredygtig måde. Og Morten, han sikrer, at du får den højeste og mest stabile ydelse med dit fibernet. Han har overblikket over, hvor vi graver fiber ned i vores forsyningsområde, så vi får fibernet ud til alle. Fiber, som hører til livets selvfølgeligheder sammen med el, vand og varme. Maria her, hun er controller. Hun sikrer, at der er en god forretning i det, vi laver. Hun igangsætter og leder fagligt tunge og økonomisk betydelige projektplaner og sørger for eksempel for, at din faktura er korrekt. De er bare fire ud af de mange medarbejdere, der udgør Evi og Trefor. Vi er en privat digital integreret multiforsyningsvirksomhed. En virksomhed, hvor vi hver dag udvikler vores kompetencer i meningsfyldt arbejde til gavn for vores kunders hverdag. Vi har rødderne i hjertet af trekantområdet, hvor vi med fremsyn passer godt på den infrastruktur, som ligger i jorden. Vi skaber en altid tilgængelig, konkurrencedygtig og fremtidssikret el, vand, varme og fiberforsyning i trekantområdet op på et niveau, der sætter trekantområdet på verdenskortet. Vi driver en god og ansvarlig forretning med et højt aktivitetsniveau og går forrest i digitaliseringen og elektrificeringen af samfundet. Vi har et sundt fællesskab. Et fællesskab, vi er stolte af. Vil du være en del af det fællesskab, så søger vi lige nu kompetente og fremsynede medarbejdere, der med en høj faglighed, en god service og et personligt nærvær har lyst til at skabe vores fremtid. Trefor. Forretning med hjerte.